Velkommen til en Tænkehatten video. I dag har jeg endnu en testvideo til jer, hvor du måske finder ud af noget nyt om dig selv. Det er nemlig endnu en test, der kan fortælle dig noget om din personlighed. Og mere specifikt kan testen fortælle dig om, hvad din underbevidsthed siger om lige præcis din personlighed. Dette skulle fungere ved, at når jeg om lidt viser dig et billede, skulle du se én ting på billedet, før du ser alle de andre ting på billedet. Altså, den første ting du ser på billedet, fortæller noget om dig som person. Testen er fra themindsjournal.com, og der vil selvfølgelig være et link til den originale artikel i beskrivelsen. Jeg viser dig billedet lige om lidt, og bagefter gennemgår vi selvfølgelig, hvad de forskellige ting og ting du så i billedet betyder. Du får cirka 8 sekunder til at kigge på billedet, men husk, at det er den første ting du lægger mærke til, der er svaret på denne test. Så er der gået 8 sekunder, og du lagde højst sandsynligt først mærke til en af følgende ting. Ansigtet af en gammel mand, en ridder eller et par, der danser. Så lad os gennemgå, hvad de forskellige ting betyder for lige præcis din personlighed. Hvis du så ansigtet af en gammel mand, betyder det, at du altid ser det større billede i livet. Igennem dit liv vil du få nogle øjeblikke, som får dig til at tænke på, hvad der virkelig er vigtigt for dig. Du reflekterer over de øjeblikke, du har oplevet, og husker altid de gode oplevelser i livet, som du er meget taknemmelig for. Du føler et indre kald for at opfylde dit hjertes behov, din indre sjæl. Du har muligvis mødt en person, der trak dig ud af dine mørke tider, og ligesom en kæde, prøver du at give den kærlighed og venlighed videre til andre. Det er lige præcis det her, der bringer dig indre fred. Dit hjerte ønsker at udvide sin magt gennem dette, og lader det ske ved at sprede kærlighed til dine medmennesker. Hvis du så ridderen, betyder det, at du altid gerne vil have det sjovt og nyde livet, men du har nogle følelsesmæssige problemer. Derfor er du altid på vagt og forsøger altid at stoppe dig selv fra at blive såret. Du har sikkert brug for et fast forhold, en længsel efter et ægte venskab. Du er nødt til at passe på dig selv. Du skal overbevise dig selv om, at du er vidunderlig, du er elsket. Giv slip på al den smerte fra fortiden. Vær selvsikker. Elsk dig selv først, og universet vil gengælde det og sende mere kærlighed din vej. Hvis du har et godt supportsystem, skal du ikke holde dem væk fra dig. Prøv at åbne op. Vær ikke bange. Universet er fyldt med smukke øjeblikke. Det handler bare om at prøve at opleve dem. Hvis du så de to dansere, betyder det, at du har et skjult romantisk forhold til livet. Det er noget, du ikke deler med andre, og uanset hvor dybt du elsker personerne tæt på dig, har du svært ved at udtrykke dig selv og dine følelser. Nogle gange burde du huske at tale. Måske bare en lille note om, hvor meget de betyder for dig, eller måske give dem lidt kærlighed for at vise, hvor vigtige de er for dig i dit liv. Dette symbol betyder også, at du har et skjult ønske om at nyde livet, så hold ikke dig selv tilbage. Lav en rejseplan, eller start med at lave nogle af de ting, du har haft lyst til at gøre hele dit liv. Livet er en smuk rejse. Spild ikke din tid. Hvilken en af de tre ting på billedet lader du mærke til allerførst, og følte du, at beskrivelsen passer til dig, eller var den helt forkert? Ellers vil jeg også rigtig gerne høre, om I vil se flere af den her slags små, sjove testvideoer. Smid rigtig gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Hvis du har en videoidé til en video, du gerne vil se mig lave, så skriv den nede i kommentarfeltet. Ellers må jeg også rigtig gerne smide et like og klikke på subscribe-knappen. Og glem nu ikke lige den lille klokke, hvis du gerne vil se flere af sådan videoer her. Ellers så kan du også følge mig på diverse sociale medier som Snapchat, Instagram, Twitter og Discord. Linksene er selvfølgelig nede i beskrivelsen. Tak fordi du så med. Vi ses forhåbentlig snart igen.